alle sammen og velkommen til den her video. I dag spiller vi noget Fortnite. Jeg spiller lidt solo Battle Royale. Jeg plejer at spille ranked, men der koncentrerer jeg mig jo. Så gør jeg sgu ikke lige i dag, og jeg sidder skråt. Så jeg er sgu ikke lige så god. For jeg kan ikke se alt. Men husk at smide like, og husk at sub. 25 subscribers. Jeg bunder en hel cola. Det sagde en fra min klasse. Så gør det da. Og så lander vi lige der, vi gør. Der er så mange der er så mange, der lander der. Jeg kan ikke sætte min skærm bedre end det her, men altså, det er sgu da okay, ikke? Skal vi lige prøve det? Så er det nok bedre. Jeg skal lige slukke for mit lys. Kæft, der er lidt. Så tager jeg bare lige. Okay. Her behøver jeg jo ikke at koncentrere mig, for det her er skynemt. Jeg skal bare lige ind her. Ikke undskyld. Ja, okay, jeg er jo ikke engang god lige nu. Fuck, det er svært at sidde skråt, mand. Jeg kan seriøst komme ind med en hånd lige nu. Men ikke min fejl, hvis jeg rage quitter. Men jeg blev meget bedre. Jeg slettede Fortnite i et år, og nu er jeg bare sådan udviklet mig til et eller andet bugapæs eller sådan noget der. Helt væk, altså, eller ikke bugapæs. Altså. Jeg har udviklet mig. Tror I, jeg vinder? Jeg tror. Jeg kan sgu ikke se noget, ligesom. Og jeg håber ikke, jeg rage-quitter. Det er fucking sjovt, når jeg rage-quitter. Eller ikke for mig. For jeg er det nok. Det går bare lige sådan her. Jeg tager bare lige 2, og så gør vi lige. Bam, bam, bam. Så en chest. Hvis jeg ikke har sagt det, så siger jeg det nu. Husk at smide en like, og husk at subscribe. Yes! Ej, ikke den her, altså. Jeg er utilfreds, fordi jeg får en eller anden lille gun. Fuck, hvor mærkeligt egentlig. Der er nogen, der er skudt. Jeg skyder derovre. Kom. Shit, hårdt. What the vis? Jeg fucking kommer og siger shing shong shong, og så bare lige flækker dem, altså. At jeg tror, det er sjovt for alle dem. Hehe, shit on. Det er så nemt det her, altså. Og så jeg tror, I glemmer det, hvis jeg taber. Så tænker I sgu ikke lige på det her. Det jeg lige sagde. Det her, det lyder mærkeligt, ikke? Men jeg gør sgu sådan her. Jeg kan ikke lide den der. Jeg skal lige vise, hvor god jeg er. Jeg er en lille toxic dreng. Der er nogen. Jeg skyder ikke, fordi jeg bare er fucking god. Jeg skal prøve pickaxen. Ej, okay. Det. De her, de er fucking nemme. Altså, det er de nemmeste, jeg kender. Gør lige sådan her. Helt nu for helvede. Den er den eneste, der faktisk godt kan finde noget. Jeg er faktisk lige sådan her. Shit, horn. Ja, vi snakker ikke om det, jeg viser alle de der edits, ikke?
Fuck, jeg har mange medkits. Jeg har 3. Prøv lige at se. Altså, prøv lige at se, hvor mange match jeg har. Nu kan jeg bare sidde her og bygge. Hvor var den der crapper ting vi lige? Der. Kom, vi kommer bare lige. Kom. Sidder og spiller smart. Fordi jeg laver en YouTube-video, ja, kan det være. Men jeg er også smart. Ej, okay. Jeg håber fandme, I kan høre mig ordentligt. Der er en til. Klar, jeg hækser ham. Nej. Skæv. Nå, men altså, toxic mand. Jeg har lige sagt noget, jeg selv er, men altså, fucking toxic. Kom her. Lille nu. Hvor fanden er han? Så han begynder at fucking lave noget andet. Sygt pis her. Ah! Fuck! Slap af, tryharder. Jeg kan ikke se noget skråt på den fucking podcast. Hey! Og Thomas. Shit on! Altså. Hallo, jeg er så dårlig for den her vinkel. Jeg kan synes, det kan være dårligere for den her vinkel. Jeg kan ikke engang se min skærm helt. Altså. Det kan godt være, at jeg sutter om alle sammen, og jeg har 6 kills, men altså. Bare dårlig stil. Hvad mener jeg? Jeg er fucking god med en lille sniper, men ikke for den her vinkel, tror jeg. Jeg går bare efter kills. Lad os se, hvor mange kills jeg kan få i det her game. Ja, jeg skulle have taget sniperen i hovedet. Hallo, jeg behøver ikke engang at gøre noget. Jeg kunne bare lige stå stille og bare skyd. For satan. Skyd en gang den her. Den her skyder hurtigere. Ved du det? Nu tænker jeg nok, hvorfor fuck går du ikke efter de lille guns? Jeg gider dem ikke. Nej, jeg ved faktisk ikke hvorfor. Hold kæft, Tog, jeg har hørt nok på dig, altså. Puh! Nu er der en til. Hvis det ikke er en bot. Det er nok en bot. Det er sgu da også på mig. Den lille abe, jeg er her med. Right and peek. Fuck no, ej, bots. Jeg skal kraftedeme ikke det til en bot. Så skal jeg fandme ikke på YouTube, det skal. Nej, ikke mærkeligt. Lige. Shit horn, altså. Giv mig nu bare den medalje for satan. Fucking piss. Helt. Eller jeg er i gang, men altså.
små huller, ja. Kom her. Så. Jeg kan spille bedre. Jeg gør mig ikke engang god rent faktisk. Skal lige med. Jeg gider ikke engang noget i Rawden. Selvom der er så gode ting. Jeg har brug for minis, eller ikke minis, men match kit. Fuck, der er mange justice! Jeg har ikke engang lootet ordentligt. Jeg gør sgu bare sådan her, så vi ses. Det er kædesnø, vi snakker om. Kom nu, kom. Nogen der skyder herovre. Jeg hader at lægge. Prøv at se mine penge, altså hvis jeg overhovedet kan se dem. Ja, okay, det var. Jeg har kun fyldt med penge det der. Så det er okay. Der er nogen der. Kom, du skyd efter mig, siger jeg bare. Jeg vil gerne se, hvor den næste zone er. Ej, jeg skal faktisk efter kæde, så nej tak. Tror jeg vinder? Jeg tror sgu, jeg vinder. Fordi jeg ved, at alle mulige andre, så... Nej, opad for helvede. Død. Men nu hvad med at skyde efter mig, altså? Der er nogen, der har en medalje her omkring. Ikke her. Han har en medalje, så jeg gør ikke noget til ham. Lidt dum idé, synes jeg. Grib mig, hvis jeg fucking dør nu. Ikke altså. Der er nogen her. Ham vil jeg gerne se. Eller måske er det faktisk han der. Fucking chok. Så kræfter mig helt. Jeg har også medalje, så. Der kommer en for begge sider. Sut min. Jeg gider ham ikke mere, altså.